i gang med at finde til Fikke Ben Ninja Turtles. Det skal vi nemlig. Hot button. Værsgo. Er du klar til at skulle ind i den brændende bygning og redde April? Må vi se en gang. Så er du de to der? Nå, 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 nej, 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 nej. Au, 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 swiss, swiss. Au, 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 au. Så siger pilen, du skal videre. Au, kom igen, au. Videre, siger den. Høj, pas på, der kommer store metalkugler ned ad trappen. Er det lidt svært? Nej. Nej? Okay. Da, nej. Er det sjovt, så? Mm. Okay. Fire, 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 fire. Hvem er tøllelsen af din yndling, så? Jeg har ham der orange. Kan du huske, hvad han hedder? Men den lille nu. Michael Landelow. Rigtigt. Så kom vi ind til April. Må vi redde hende, så ikke alle de der hovedklagensninjaer tager hende. Så tror jeg, vi fik dem alle sammen. Oj. Ryster det hele. Kommer en kæmpe stor boremaskine. Det er nok bossen. Det er Rocksteady. Så fik vi ham. Så har vi reddet April. Hvem er det? Hvad han hedder? Det er Shredder. Hvor er de videre? Hvor er de henne nu? Der får jeg ikke at gøre hen. Nede i kloakken. Bare gå videre. Gå. Jeg vil lade en cello. Sådan nogle robothunde. Det er med, men det har jo ikke så meget liv. Nej, heldigvis ikke, vel? Ja. Fik du ham? Yay! Nej. Så har du fundet April. Prøv at se. Så skyder du den bare afsted. Oj. Ui. Au, please. Så nu kan vi da der drøjt. Høj, den sprang i luften. Så kan du prøve igen. Vincent, hvor mange stjerner skal det her have, hvor en stjerne, det er fem. Fem, det er rigtig godt. Så får den 5 stjerner. Så fik vi spillet lidt Teenage Mutant Ninja Turtles. Vi spiller lidt videre, og tak for det, I så med. Så fik Vincent og jeg spillet det gamle Teenage Mutant Ninja Turtles i arcade-version fra 1989. Og selvom spillet har rigtig mange år på banen, så synes jeg faktisk stadig, at både grafikken og gameplayet holder. Og det samme syntes Vincent. Det gode ved, at det var en arcade-udgave, det er, at vi havde mulighed for hele tiden at trykke på en knap og få ekstra credits og derved ekstra liv, eller fortsætte, hvor vi var nået til. Og det var rigtig heldigt, for sværhedsgraden er utrolig høj, og vi døde rigtig ofte. Hvis I har nogen kommentarer, så skriv kommentarfeltet herunder. Og husk at trykke like, hvis I kunne lide videoen, og subscribe til kanalen, så I ikke går glip af den næste video. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Tak for det, som skal vi nemlig.